Altså situationen er her, nu skal jeg lige se, Niels hedder drengen, og hans mor er flyttet sammen med pap, som har en søn, der hedder Axel. Ja. Det er situationen. Ja. Og så er pap, han er irriteret på pap, for pap skal altid bestemme. Eller papfaren skal altid bestemme. Og han føler jalousi mod stedbroren Axel. Fordi papfaren der hele tiden fremhæver Axel på Nielses bekostning. Han er så vidunderlig, bliver der brugt. Ikke? Og det påvirker Niels så meget, at han retter sin... Eller han... En dag, da han så er sammen med Axel ude ved noget vand, hvor der ikke rigtig er nogen mennesker, så retter han sig op, og så på en eller anden måde, så falder Axel i vandet. Men så falder Axel i vandet, men så gør Niels ikke noget, fordi der er jo ingen. Altså han siger, måske skulle han råbe dem hjem, men der er jo ingen. Det plejer der ikke at være der. Så måske har han også taget derhen, fordi han ved, det er et sted, hvor der ikke er nogen. Og i hvert fald, så står der sådan, at vandet løber hurtigt. Vandet, det løber hurtigt. Ja. Så jeg forestiller mig, at Axel forsvinder derud. Og så siger han, papfaren der plejede altid at berømme Axels svømmeevner. Han var en god svømmer. Og så siger Niels, men det var han ikke. Og så ligger der jo mellem linjerne, hvad er der så egentlig sket med Axel? Er han druknet, eller hvad? Oj da. Det er en barsk historie. Ja.